I går kunne vi her i radioen høre Lene Mou fortælle, hvordan hun har været alkoholafhængig og er kommet igennem en behandling på Misbrugscenteret i Sønderborg, hvor hun nu er alkoholfri. Og nu har jeg så ringet til Line Carstens, der er behandler på Misbrugscenteret i Sønderborg. Og Line, når man skal i gang med det her, det er jo ikke bare noget, man lige melder sig til. Det kræver vel noget overvindelse? Ja, det gør det. Og tit så er det også, fordi der er sket en eller anden begivenhed i livet, at man vælger at sige, at nu skal det være nu. Nogle gange så er der også nogen, der kommer igen. Flere gange, hvor det var lidt svært alligevel at komme ind og arbejde med sig selv, men så kommer man igen og bliver klar senere. Ja, for hvordan er det, man behandler? Det er jo ikke sådan, at man kan give en pille og sige, så nu er du af med din alkoholafhængighed. Nej, det er det ikke. Altså, det er hjælp til selvhjælp, og det handler om, at man selv er motiveret for at gøre en forandring i sit liv. Fordi det er bestemt ikke nemt at forandre, hvis man har haft en måde at problemløse, eller uhensigtsmæssig måde at problemløse på i mange år. Hvad er det, I går ind og piller i? Altså, hvordan griber I det her an? Fordi det må jo være forskelligt også fra menneske til menneske. Ja, det er det. Altså, det handler jo tit om, at der er noget, der er svært at gå rigtig ondt i livet, eller noget, der er ubehageligt at være i. Og det er det, man prøver at flygte fra. Jeg kan ikke sige, det altid er det, men det er jo oftest det, at man mangler noget. Og det, man kommer ind med, det er et ønske om at finde ud af at kunne lære sig selv at kende på en anden måde, hvad det er, der gør, at det er svært, og så også at få nogle redskaber til at kunne gøre noget andet. Det kan være for eksempel, hvordan man kan være i, hvis man har svært ved at være alene. For eksempel, når man sidder alene hjemme, så kan man få nogle redskaber til at finde ud af, okay, når jeg får den her følelse og fornemmelse i kroppen, og de her tanker begynder at drille mig, så kan jeg for eksempel ringe til en ven, gå en tur, fordi det gør mig godt. Man kan begynde at dyrke nogle gamle fritidsinteresser, man måske havde før, så man får lidt mere lykke ind i livet, eller opsøge nogle andre mennesker, man kan være sammen med. Der findes mange redskaber. Men I har et redskab til alle, altså der alle kan få hjælp hos jer, hvis man er alkoholafhængig. Ja, det tænker jeg, men det handler jo om ens eget arbejde med at finde de redskaber, der passer til en selv. Vi kan kun prøve at hjælpe med at finde vejen derhen. Hvem er det, der får hjælp hos jer? Altså, da jeg var knægt her i Sønderborg, så vidste vi godt, at dem, der sad på bænken foran Kvickly med hver deres bærepose, det var dem, der var alkoholikere. Men det er ikke helt så sort-hvidt, vel? Altså, det kunne jo også være dig og mig, for eksempel. Ja, det kunne også være dig og mig. Altså, vi har lige helt fra de helt unge mennesker, der på en eller anden måde er kommet ud til at have et for stort forbrug til familiemoren, sygeplejersken, lederen fra en afdeling, der på en eller anden måde ikke rigtig har kunnet kapere det pres, der har været i livet. Og så får man først et øget forbrug, og måske bliver det så en vane i dagligdagen. Så det er alle. Og hvis man nu sidder hjemme og tænker, jamen det kunne da godt være, at jeg skulle prøve at snakke med dem ved Misbrugscenteret. Hvordan kommer man så i gang med jer? Altså, hvordan kommer man i gang med den her behandling? Altså, man kan ringe herned, og så kan man bede om at få en åben rådgivning hernede. Og det er sådan en snak på en halv time, hvor vi sådan lige snakker om, hvad kunne du godt tænke dig? Og du kan få hørt lidt om, hvad har vi af tilbud hernede i huset? Vi har jo ambulant behandling. Det handler om, at man kan komme ind og få nogle individuelle samtaler. Vi kører meget gruppeforløb hernede, og det gør vi. Mange tænker om, det er besparelse. Nej, det gør vi simpelthen, fordi at folk de arbejder for hinanden, når de sidder og fortæller deres historier og deres erfaringer. Og man, så får man selv nogle gode refleksioner. Så det er det, vi satser meget på hernede, det er, at man kommer ind i en gruppe. Vi har så forskellige gruppeforløb, hvor man måske møder en gang i ugen, og så har vi også det intensive dagbehandlingsforløb, som vi har haft i 2,5 år nu, hvor man simpelthen intensivt er inde i 10 uger, 4 dage om ugen. Når du siger ambulant behandling, så betyder det jo i princippet, at man kan fortsætte sin hverdag mere eller mindre og stadigvæk være i behandling for det her. Det er nemlig rigtigt, og det er også det behandlingsforløb, dagbehandling, som Lene Mou var i, du snakkede med i går i radioen. Og det er, at du stadigvæk er i et intensivt forløb, hvor du arbejder med dig selv, ja, faktisk dagligt og kommer herind. Samtidig med, at du er hjemme i den hverdag, som volder dig problemer normalt, så du er ikke afskærmet fra den hverdag, der er svær, men du er i den, i din behandling, og lærer at dele med de ting, som er problematiske, og komme hen dagen efter og fortælle om det, få nogle redskaber til det,
og komme tilbage og prøve det af. Så det er sådan med, at du er i det, der er svært samtidig med. Det er i hvert fald godt, I er der til, at, om ikke at holde i hånden, så i hvert fald bakke op og hjælpe med, at man kan komme igennem den her svære kamp, som det jo er, at være, at komme ud af sit alkoholmisbrug i hvert fald. Line Carstens, du er behandler ved Misbrugscenteret i Sønderborg. Tak, fordi du havde tid til at fortælle om behandlingen her i radioen. Velkommen dig. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.